dammen! Ja. Ej, det er godt derude. Ja, Nina, hun er i gang med at pakke. Hun skal til København i halvanden dag. Er det cirka halvanden dag? To dage. To dage. Så siger vi to dage. Så hun er ordentligt i gang med at pakke til at tage afsted i morgen klokken lort om morgenen. Så det bliver ret ensomt. Heldigvis er jo marsvine. Selvom de ikke laver så meget igen. Så det bliver faktisk... Det bliver nok hyggeligt at være hjemme alene alligevel. Så lige nu der skal vi over til mine forældre og klippe hæk. Det var meningen, jeg ikke rigtig skulle noget den her weekend her, men det gik ikke lige som forventet. Gør der nogensinde det. Så men vi ses senere. Så bliver lige klippet noget hæk her. Ikke om I kan se det. Jo, og den er ikke helt lige, men sådan er det jo. Men det ser godt ud, så det er dejligt. Og lige se hækken blive klippet. Hej alle sammen, det var så vloggen for i dag. Jeg håber I kunne lide den. Den blev lige lidt længere. Fordi jeg huskede kameraet for ganske skyld. Det er faktisk genialt, at jeg huskede det. Men der er ikke så meget at sige ellers. Vi ses i morgen.